Jeg har gået en hel vinter uden at lave suppe en eneste gang. Så bliver det 31 grader herhjemme i god gamle Danmark. Og så beslutter min ADHD-hjerne sig for, at nu er det tid til at lave tomatsuppe. Det skal lige siges, at jeg er typen, der begynder at svede, når det bliver over 16 grader. Så det var en jævnt dårlig idé det her, men det smagte godt. Jeg har ikke den fjerneste idé, når det kommer til at lave tomatsuppe eller en opskrift, der overhovedet ligner. Så jeg tog bare et ildfast fad med nogle hakkede tomater, friske tomater og hvidløg og kom det i ovnen. Og så lavede min mor engang for rigtig mange år siden en ærtesuppe med noget karryflødeskum. Så jeg tænkte, what the hell, jeg lavede der bare en basilikumflødeskum. Altså jeg ved ikke, om det her nogensinde er blevet gjort, men hvis det ikke er, så er jeg fandme kreativ. Efter en halv time til 40 minutter i ovnen, så mine tomater med et hvidløg er klar, så kommer de bare en tur i min blender, som virkelig kunne bruge en opgradering. I en gryde sammen med en lille smule fløde, og så laver jeg en grilled cheese. Og her bruger jeg cheddar, portsalut og parmigiano reggiano. Smør på begge sider af min sandwich, ellers så er det en fake grilled cheese. Og den er også fake, hvis den ene side den ikke er en lille smule brændt. Og så havde det her set mega godt ud, hvis det var flødeskum, der ikke smuttede og lagde sig ikke i midt. Men udover det, så velbekomme, og vi ses næste gang om køleskab.